Mosekonen Brygger er et maleri malet af William Schaff. Det er et rektangulært maleri, der er malet med oliemaling på et lærred. Det har en dimension på 2,5 gange 4 meter, og der er brugt en tykpenseltype til at male maleriet. Maleriet har en almindelig synsvinkel. I forgrunden ses mosekonen og de mere tydelige væsener. I mellemgrunden ses de slørede og mindre tydelige væsener, og i baggrunden ser vi nattehimlen. Vi kan se, at der ikke er fokuseret på det gyldne snit, men det understreger tydeligt, at mosekonen er placeret i midten af billedet. Billedet er meget symmetrisk. Det vises ved den turkise linje og de vandrette grønne streger, som viser, at der er linjer på begge siden af midten. Derover sidder hovedpersonen i midten, og der er cirka lige mange dansere på begge sider af midten. Mosekonen danner en trekant, der giver ro til billedet. Billedet er rodet med de mange diagonale linjer, der giver billedet bevægelse rundt om mosekonen, men hun formår at skabe ro i centrum. Folkene bevæger sig ud af billedet, så billedet ser større ud, end det er. Billedet er malet med grundfarverne blå, rød og gul. Det er stærke farver, der står i kontrast til hinanden. Der er mest rød, og det skaber en stemning af raseri og aggressivitet. Derudover er der også meget blå, hvilket skaber ro, så der er balance i billedet. Billedet er mørkt, og det giver en stemning af, at det er i mose og et dystert motiv. Mosekonen er meget lys, så alle skyggerne vender væk fra hende, og det understreger endnu en gang, at hun er i midtpunkt i billedet. På billedet ser man mosekonen og hendes tilhænger, der er ved at brygge noget i en kedel. Billedet er et fantastisk billede, grundet lygtebærerne og de små mennesker, der kunne ligne elvere. Billedet handler om mosekonen, der er ved at brygge ved tusmørke omkring efteråret. Staven, hun holder i hånden, er et symbol på magi og guddommelighed. Derfor er hun midtpunkt og de små væseners leder. Myten siger, at det er klogt at blive indendøre, når mosekonen brygger. Afsenderen er William Schaff, der ville skildre den gamle landsbys underlige skikkelser, og modtageren var det offentlige rum. Billedet er malet mellem 1. og 2. verdenskrig, så der var mange spændinger i luften, og malerstilen havde ændret sig meget de sidste 20 år, så det stod meget frit for, hvordan man ville male. Niels William Schaff var en af de ledende kræfter i kubismens gennembrud i Danmark. Schaff var i Paris i 1911, hvor han for første gang oplevede kubismen og mødte Picasso og andre kubistiske kunstneres værker. Senere har de inspireret ham meget. Hans værker er meget præget af geometriske flader.